overser sine evner, det ved jeg ikke helt. Hvor jeg så for eksempel siger, okay. Den ene er en DNF. Men det er sådan en... What the fuck? Men det er sådan et hjørne DNF. Hvordan fanden? Okay, det er low-key godt, det der. Rigtigt? Ja, alle andre også, det var en move DNF. No way. Okay, det er sejt. Okay, Det er sejt. så det er 2 points. DNF. Damn! Så det er sådan der. Damn!